Louise Nyholm Kallestrup, du forsker i hekse og hekseprocesser i, især i 1600-tallet, og der sker en hel masse i årene fra 1617 til 1622. Der bliver brændt faktisk omkring 600 ud af de alt 1000 hekse, der bliver brændt i Danmark. De bliver brændt i de der øh, ganske få år. Og det er Christian IV, der har lavet den lovgivning, men hvad vil han med den lovgivning? Altså, man kan i hvert fald sige, at grunden til, at han laver lovgivningen, det er, at Christian IV i samarbejde med, med Rigsrådet vil gerne være en gudfrygtig konge. Og med til at være en gudfrygtig konge, der, der hører, at man udrydder alle ugudfrygtige individer og mennesker. Og, og nogle af de værste her er hekse eller troldfolk, som man kalder dem. De har givet sig selv til djævlen, og de er frafaldet den kristne tro, og derfor så skal de udryddes. Og udrydder kongen ikke troldfolk, så kommer Gud og straffer hele samfundet. Hvordan finder man så ud af, hvem der er heks? Jamen, det gør man jo øh, ved, at øh, typisk så handler det jo om, at der har været en, en konflikt, der skal forelægge en trussel. Øh, så det er sådan helt konkret, nu vi er vi nede på landsbyniveau, at, at der skal have været en konflikt mellem to eller flere mennesker. Og så skal den, den mistænkte, skal have øh, ytret en trussel, Gid fanden havde der du vil ikke leve længe, du skal aldrig få det godt, jeg tager hele din lykke og helbred. Noget af den stil. Hvis der så sker en ulykke, eller hvis der sker et, øh, et, et, et uforudset sygdom, eller en unaturlig sygdom bagefter, så, øh, så kan det meget vel være, fordi vedkommende er en heks. Men det vil sige, det skal være en kvinde, der har kastet besværgelser på andre mennesker, altså skal der ikke mere til? Jo, altså jeg vil sige, det er jo ikke sådan noget, der kommer ud af det, ud af det blå, fordi at med til det her, hører jo, at, øh, at ens omdømme, jo typisk har været bygget op over faktisk vældig mange år. Nogen kan jo, kan jo altså spore det 10 og 20 år tilbage. Så man har jo typisk haft ry for at kunne nogle ting. Og når så de her sager, de først ruller, så er det alle de her fortællinger, de, de jo kommer frem, fordi så kan alle huske noget. Så det er jo på den ene side, så er der noget, der får, der får bæret til at løbe over. Der er en helt konkret hændelse, men det har jo typisk bygget op over mange år. Det ser vi både i Danmark, men det ser vi faktisk i, i, altså i, i hele Europa i de her sager. Det er sådan en fællesnævner. Hvordan beviser man så under de her retssager, at, øh, at en kvinde er en heks? Er det et, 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 virkelig, et spørgsmål om kvindens karakter? Altså nogen, der siger god for hende, og så nogen, der siger, hun er heks? Ja, det er dybest set en forhandling, en juridisk forhandling. Øhm, man har ikke en officiel anklager eller en officiel undersøger. Det er parterne, der, der forhandler med hinanden, og så er der så selvfølgelig en dommer, der vurderer, der er der nogen, der er en jurer også. Men, øh, men det handler simpelthen om at kunne bevise, at man er en god en god, øh, ære, ful, øh, altså en god danne kvinde eller en god danne mand, fordi der er jo også mænd, og at man er en god kristen. Og den eneste måde, man kan bevise det på, det er, at præsten kan sige god for en, man er en god kristen. Og det omkringliggende samfund, altså ens naboer, kan sige, man er en god danne kvinde. Det her med bålet, altså hvorfor blev heksebrændt på bålet? Jamen, øh, det gjorde de jo, fordi de havde begået så forfærdelig en forbrydelse. De havde allieret sig med djævlen, de havde indgået en pagt med djævlen, og derfor skulle de lide den, den mest forfærdelige, brutale straf man kunne forestille sig, og det var at brænde folk levende på bålet.